Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi Lasse med, og Lasse, kan du sige hej? Hej, og i dag har vi Silas med. Ja, og vi går i gang nu. Og det her er vores 7. episode. Ja, og Lasse vs. Silas kommer der snart mere af. Håber vi. Læs det, jeg skriver i kommentaren på det seneste video. Men i morgen... Nej, i overmorgen kommer der, hvad hedder det... Kommer der, hvad hedder det... Hvad det hedder... GTA coronavirus ud. Hey. Silas, i dag er det den 15. april. Vi sagde den 17. Ja, og det er så på den fredag. Ja. Det er jo derfor, jeg siger om 2 dage. Og ja, man kommer, og man kommer til at... Og man kommer til at høre lidt om det i den her video. Er det rigtigt, Lasse? Ja, en lille bitte smule, men ikke så meget. Nej, vi kommer til at snakke lidt om det. I sidste episode. Ikke så meget. I sidste episode, der gik det ret galt. Vi var nogle klummer, Janna. Kan du huske det? Ja, og jeg var også lige lidt dum. Okay, vi lander i midt den her gang. Og så begge to... Nej, hallo, jeg ved, vi dør hurtigt. Vi lander om 3, 2 endnu. Vi lander ved det hvide sne her. Der lander vi igen. Det var rimelig godt landet sidst. Eller for lang tid siden, at vi lavede endnu en video. Ja. Der er fly! Og jeg laver fly. Ja. Og jeg laver en fjollet stemme, bare for at være lidt mere sarkastisk i videoen. Er det, mener du? Ja, du ved, hvad jeg mener, jo. Fuck, der er en skyer! Jamen, så hop ind på helvede! Nej! Idiot! Skal du komme her? Skal du komme her, din tøstreng? Kom der og høre, mand. Hallo, efterlader du bare en ven i nød? Kom nu! Ja, kom dog ned hertil. Fint, jeg kommer. Kommer her på broen. Fuck, det var sjovt, det der. Nej, det var ikke. Jeg flyver om 3. Ja. Åh, på det vand. Nej, okay. Det var ikke fair. Jeg faldt ned. Ja, men jeg faldt også ned. Pause er der. Der er pause. Ja, jeg har også fundet kisten. Hey, jeg var også fået nogle af våbnene. Det var mig, der fandt den først. Nej, det var mig. Husk nu, at vi ikke må skændes. Ej. Det var mig, der fandt det. Ja, men vi må ikke skændes. Husk det nu. Ja, men jeg flyver. Nå, okay, så flyver. Nej, du. Jeg flyver. Kom så, flyv nu. Ja. Kom nu, vi skal afsted. Hey, vores fly! Flyv dog. Vi skal lige ind mod zonen. Ja. Nej, vent. Vi skal have nogle guns. Og du skal huske, at vi ikke må skændes, okay? Ja. Og du skal også selv huske. Wow. Ja, altså, når jeg finder en kiste, det var min. Silas, det var min. Nej, men det var mig, der fandt den. Min. Det var mig, der fandt den, jo. Silas. Den her op er min. Det var mig, der fandt den her op. Ja, det var mig, der fandt den tidligere, så det er teknisk set min. Nej. Min her. Jeg har givet dig den. Ja. Tak. Og man kom. Vi går! Vi skal ikke flyve, ellers finder de os hurtigt. Jo, kom, gå! Okay, ned til den gård der. Nej, ned til byen. Ja. Hey! Ja. Jamen, så går jeg bare. Silas, jeg kommer. Okay. Hey! Jeg vil jo med i år. Stop nu den helikopter! Stop nu af helvede! Kan du finde ud af at flyve? Har du overhovedet flyet? Yeah. Har du overhovedet helikoptercertifikat? Ja, yeah. Men har du overhovedet et flyvekort? Ja, det har jeg. Oh! Jeg har brug. Nej, okay, det var en dårlig idé. Nej! Nej, jeg dør. Du kan nå at få mig hjem. Er du også død? Ja. Yeah. Ja, okay.
det var alt for den her video, guys. Tusind tak, fordi... Nå, nej. Nå ja. I morgen, eller... Hvad synes du, der skal komme i GTA Coronavirus-klasse? Den sidste episode, du får lov til at bestemme. Nej. Du bestemmer bare selv. Okay. Skal vi putte noget drama og action ind? Ja. Okay, så er det vi gør. Vi ses næste gang. Like, subscribe, gør alle de der dumme ting, som I plejer at gøre. Hej. Ja, vi ses.